Hej Camilla. Hej Victor. Jeg har brug for råd om leasing af IT-udstyr. Hvordan gør I det hos jer? Vi leaser alt vores udstyr gennem Grinke. Det har været en stor fordel for os. Hvordan fungerer det? Leasing frigør kapital, som ellers ville være bundet i udstyret. Du betaler et fast månedligt beløb, og når leasingperioden slutter, kan du enten forlænge aftalen, købe udstyret eller levere det tilbage. Hvordan finder jeg ud af, hvad det koster? Grinke har en leasingberegner på deres hjemmeside. Her indtaster du anskaffelsesprisen, og så får du en oversigt over de månedlige omkostninger. Kan man lease andet end IT-udstyr? Ja, hos Grinke kan du lease næsten alt fra overvågningssystemer til produktionsudstyr. På den måde bliver du opdateret med ny teknologi uden at sprænge budgettet. Jeg må tjekke deres hjemmeside. Tak skal du have, Victor. Selv tak, Camilla. Jeg er sikker på, at leasing er noget for dig og din virksomhed. Klik ind på www.grinke.dk og prøv vores leasingberegner. Det er smart, hurtigt og enkelt. Vi er Grinke.